Hej alle sammen, og velkommen til min første rigtige video. Jeg har lige en fugl ude. En nymfeparakit, der hedder Lux. Hun er ny. Så I kan nok høre hende en del. Men hun har en meget sød lille stemme, så jeg håber ikke, at det gør noget. I dag vil jeg forklare om ansigtsudtryk, så I kan undgå at lave de samme fejl, som jeg længe har gjort. Jeg har længe tegnet på en måde, hvor alle mine karakterer fik et neutralt, men glad ansigtsudtryk. Og det blev bare kedeligt. Jeg ved ikke, om det giver mening. Generelt, når jeg tegner, så behøver jeg ikke at lave de vildeste. Bare give dem lidt mere personlighed og følelse. Og det er det her med at finde ud af, hvordan man gør det, at jeg vil prøve at vise. Så det bliver ikke de vildeste ansigtsudtryk, men det er nogle små detaljer, man kan ændre på, som gør, at ens tegning bliver lidt mere personlig og livlig at kigge på. Det vigtigste er øjenbrynene, og man kan komme rigtig langt med bare at ændre på dem. Jeg starter lige med det typiske neutrale glade udtryk, og noget at referere til. Ved at løfte øjenbrynene lidt, bliver udtrykket mere venligt og overrasket. Ved at lægge øjenbrynene lidt ned, bliver udtrykket lidt mere seriøst. Hvis øjenbrynene bølger, kan man få et undrende, nervøse og selvsikre udtryk. Hvis man gerne vil lave et gladt udtryk, så kan jeg godt lide at lave en lille bølge under undervippen af øjet, som kinderne presser lidt op. Sådan så man kan se, at kinderne presser lidt op mod øjet, når man smiler. Hvis man gerne vil lave en, der er ked af det, kan jeg godt lide at løfte kinden lidt. Som I kan se, er der en smule forskel på alle ansigtsudtrykkene. Det er klart gør tegningen mere fangende, når man får tegnet den rigtige følelse. Det her er selvfølgelig små ændringer, men det er dem, som jeg bruger mest. Og nu vil jeg lige vise nogle hurtige eksempler på, hvordan jeg bruger det her selv. Det første, det er Aurora fra League of Legends. Her er hun træt efter dagens sociale arrangementer. Så her har jeg brugt bølgeøjenbrynene. Hun har lukket øjnene, og så er hendes mund en lille smule. Men det er jo ikke fordi hun er sur. Hun er bare træt. Lidt og irriteret på det sociale. Og den næste, der er hun lidt skuffet over, at hun stod op så tidligt for at lave noget, som hun ikke synes var det værd. Så jeg har løftet indersiden af hendes øjenbryn, så de går lidt opad. Og ellers er det bare lukket øjne, og hun er træt. Så den sidste Aurora, der har jeg forsøgt at lave hende selvglad. Så her bruger jeg det her med bølgeøjenbrynene, hvor den ene vender opad, og den anden den vender normalt. Har jeg lavet under øjenvippen sådan, så at man kan se, at kinden presser op imod dem. Og så har jeg givet hende et skævt smil. Så er der en anden karakter, der hedder Seraphine. Der er meget følelsesladt i forhold til Aurora. Så når hun er glad, så ser hun meget mere glad ud. Og her kan man se, at kinden den øjet igen, fordi hun er glad. Og så har jeg ellers bare brugt standard øjenbryn, som jeg vil kalde. De løftede en del for øjnene, og det gør bare, at hun ser glad ud. Og den sidste Seraphine, der er hun undrende. Her laver jeg de her undrende øjenbryn. Og I kan se, at jeg har ikke løftet hendes øjne med hendes kinder, fordi hun smiler ikke som sådan. Hun har bare et lille høfligt smil. Det eneste ved den her tegning, der irriterer mig lidt, det er egentlig, at hendes ene øje skulle have været større, end det er i forhold til den her vinkel. Men det er noget for en anden video. Senere kommer der nok også en video om mere følelseslatte ansigtsudtryk, der er lidt vildere. Men i hvert fald, så er det her en rigtig god start til jer, som har haft svært ved at udtrykke jeres karakterers følelser. Jeg hedder Beatrix, eller Beatrix from Tibet. Men I jeg kan håber, bare det kalde mig hjalp for Bea. lidt. Vi ses snart igen. Matane!